Island. Ja. Flytter et ben ad gangen. Vi flytter venstre bag, venstre for, højre bag, højre for. Vi ser, at rytterne sidder helt roligt, og det er jo af samme grund. Hesten går med let løftet hoved, og man lægger mærke til den fejende man og halen, der bølger. Så det er tegnet på en islandsk hest, der tølter. Og hvorfor er det nu lige, at den islandske hest har bevaret den gangart? Det er jo en gangart, som er uændret gennem over 1100 år. Sådan så hestene ud, da vikingerne havde dem på Island. De har bevaret gangart, fordi det er muligt for dem at gå i alt. Det er over stok og sten, op og ned ad bjerge, over vand og sletter. Den islandske hest er venlig og villig og udholdende og modig og nøjsom. Og det er grunden til, at vi er rigtig glade for at ride på den her i Danmark. I Danmark er der omkring 20.000 islandske heste, og de er jo fint fordelt over hele landet. Dansk Islands Hesteforening har eget avlsforbundet, og det har vi jo haft i over 40 år. Og der laves rigtig mange føl. Farverne, det er jo også et specielt emne for de islandske heste. Vi vil rigtig gerne have, at der er mange farver. Der findes over 120 forskellige variationer. Her ser vi mange røde med aftegn sorte. Og der er jo også en skimmel og noget broget og holdblot, og jeg ved ikke hvad. Alle naturens farver er der jo. Og naturen spiller jo rigtig meget ind for vores heste. Det er jo flokdyr, og det betyder, at de trives rigtig godt ved at gå sammen. Og vi har jo i vores forening gennem alle årene kæmpet meget for, at heste skal gå ude. Og det er vi jo glade for, at det er jo bare nærmest blevet lov nu. De heste, I ser her, er mellem 5 og, 25, og det er i hvert fald helt almindeligt, at hestene holder rigtig længe. Vi starter med at ride trin til omkring 5-årsalderen, og så er det jo, at de kan holde i 25 år i hvert fald, hvis man passer godt på. At have en islandsk hest er jo en sag for hele familien. Det er jo en hest og ikke en pony. Og det er jo sådan, at når den først er reddet til af en voksen, så er det rigtig nemt og godt for de unge at ride på. Ja, både børn og unge ryttere. Vi bruger jo vores heste meget i naturen. Det er jo så den ene side af sagen, men vi er jo også noget ambitiøse og vil rigtig gerne vise dem frem på konkurrencebanerne. Og de islandske heste har jo 5 gangarter, så foruden de 3 skridt, trav og galop, har I nu set tyndt i varieret tempo. Og vi regner med at slutte showet af med at vise den 5. gangart, som er 7. plads.
Og pas er en gangart, som absolut kun skal rides i væddeløbstempo. På islandsk hedder den loopskate, og det er jo bare flyvende pas. Det er jo en tophest, som har de 5 gangarter. Det kræver en bygning, et talent, og det kræver jo også en rytter, der kan styre det. Jeg mangler lige at sige størrelsen på hestene. De er jo vokset gennem årene. De er idealmålet er faktisk 130 til 140 cm. Og større behøver de slet ikke at være. Nu hører vi en gammel traditionel ryttersang, som synges med glæde. Den fortæller om, hvor vigtigt det er at have den allerbedste hest, når man skal ride tværs over Island. Og den bedste hest, det er jo den, der trodser alle farerne, som ikke er bange, når ræven er ude, og som ikke er bange for alle de overnaturlige væsener, der også lever på Island. I gamle dage var der jo de fredløse, som lurede overalt. Men manden eller konen på den bedste islandske hest kom jo altid sikkert frem. Og det er det, sangriden handler om. Vi siger tusind tak for den gang. Det har været en fornøjelse med det her dejlige vejr og en god bane. Jeg tror, det er den, der skal lægge mærke til, hvordan de flytter benene. Det er ikke nemt at se, man forstår godt, at hesten fik fortalt, at den nærmest havde 8 ben. Det er nok dem, der skal vise det. Og vi har meget stor respekt for det med passen. Det er ikke noget, man rider hver dag. Det er noget, man gør, når vi har en fest. Og det synes vi, vi har den her gang. Det ser legende let ud, men jeg kan fortælle jer, at der er så meget sprængfuld energi